Prezi er sådan et af de her rigtig sjove værktøjer, hvor man kan bruge til at lave spændende nye præsentationer med. Jeg vil kunne anbefale at bruge det til, hvis man arbejder med Vision Board. Det er et værktøj, der er godt til at på den måde at sætte billeder op, som man zoomer ind i, og der kan være gemt små detaljer og sådan noget inde i billederne, hvor det kan være tekster, man zoomer ind. Det er også muligt at lave en gradvis overblænding til, for eksempel hvis man zoomer igennem, som man har set på nogle af de eksempler, der er ude på nettet om Prezi, hvor man kommer ud fra universet og så ned gennem skyerne og til sidst ned på jorden. Når man er logget ind, som jeg er her, så trykker man bare på New Prezi, og det kan sige, at det er et meget brugervenligt værktøj, når man først lige har vendt sig til, hvordan det er opbygget. Det er sådan lidt klassisk opbygning, hvor man har sine sider liggende ud til venstre, at man kan bladre frem og tilbage. Og så er der nogle skabeloner i starten, man kan vælge imellem. Nu kan vi prøve at tage en simpel en som den her, men der er nogle 3D også, hvor man zoomer mere ind i, ligesom det virker som 3D, altså hvor baggrunden bevæger sig lidt, ligesom at der er nogle ortogonaler inde. Sådan en The Journey her, så kommer siderne op herude, og hvis man nu trykker Edit Path, så kan man se de forskellige, hvordan den bevæger sig igennem det hele, og klikker man på en af dem her, så er det så muligt at for eksempel at indsætte, hvis man vil lægge en lyd ind, når man når til step 4, se den er også markeret herude, så er det muligt at indsætte forskellige typer medier. Nu er det så også muligt at gå ind, for eksempel her, jeg trykker på 3 herude til venstre, så kan man tilføje noget tekst, en overskrift, rubrik, og man kan gå ind og indsætte nogle billeder og symboler og så videre. Det som man kommer til, det er, når man så er færdig med sin Prezi, det er, at man trykker på præsentere her, og så kommer man så ind i en præsentationsmode. Nu gik den lige fullscreen her. Og der vil man så zoome hele vejen igennem.